Hej! I dag, der skal jeg vise dig, hvordan man laver en squishy. Og ind i den her squishy, der skal være noget cloud dough. Og det vil jeg gerne lige vise dig, hvordan man laver. Vi skal bruge to ingredienser til at lave cloud dough. Kun to. Er det ikke vildt? Og jeg har dem stående lige her. Den ene, det er majsmel. Og det har din mor eller far ret sikkert i køkkenet. Og ellers så koster det næsten ikke noget i supermarkedet. Og den anden ting, vi skal bruge, det er balsam. Jeg har bare købt sådan en her fra Schwarzkopf. En rigtig billig en, som dufter lidt godt. Så det er egentlig lige meget, hvad det er for en balsam. Bare det er balsam, og det er en billig en. Godt, nu skal du bare se her. Jeg har en skål her. Og nede i den her skål, der vil jeg starte med at putte lidt balsam i. Jeg har puttet cirka sådan her balsam i. Godt. Det næste, jeg så skal gøre, det er, at jeg skal putte noget majsstivelse i. Og jeg skal faktisk putte lige så meget majsstivelse i, som jeg har puttet balsam i. Okay? Så lige meget af hver. Det gør jeg lige. Ja. Jeg tror cirka det her passer med samme mængde. Vi prøver. Nu skal jeg lige finde noget at røre rundt med. Jeg fandt sådan en spartel her. Det er sådan en, man kan bage med. Den er ret god til at komme rundt i hjørnerne. Prøv at se. Den er helt tynd og lækker. Den prøver jeg lige at bruge til at røre rundt med. Så nu rører jeg det her rundt hernede i min bøtte. Bare se her. Sådan her. Og det bliver sådan ikke rigtig så lækker til at starte med. Det ligner lidt en skilt flødeskum. Og det er ikke meningen. Nu rører vi det lige ud. Prøv at se, hvordan det ser ud. Det er ikke så lækkert lige nu, vel? Det har man ikke lyst til at lege med. Og det vi så skal gøre, det er, at vi skal tage vores majsstivelse igen, og så skal vi faktisk bare putte noget mere majsstivelse i, lidt ad gangen, indtil man ligesom får den her lækre dej. Så det vil jeg gøre, og så vil jeg vise dig den bagefter. Prøv at se her, nu begynder det at ligne noget. Massen er ved at blive sådan hård i det. Den er ikke så klistret mere. Og hvis du synes, at din dej den er lidt for klistret, så putter du selvfølgelig bare mere af det her majsstivelse. Og hvis du synes, at den bliver lidt for tør, hvis du nu kommer til at hælde for meget af det her i, så tager du bare lidt mere balsam i. Meget nemt og enkelt. Lad os lige prøve at tage den her op en gang. Den er ikke sej. Og den er helt blød. Øj, se. Rigtig lækker at røre ved. Ligesom en squishy. Man kunne godt stoppe nu, og så bare lege med den her. Den dufter også rigtig dejligt af balsam. Du skal ikke putte den ind i munden, for der er jo balsam i. Men man kunne godt bare stoppe her, og så for eksempel tage sådan en her. Pastafarve. Den her, den er pink. Så kunne man tage lidt af det her, og putte herinde i midten. Og så mos det rundt, indtil al farven er rød rundt i den her. Og så bliver det helt pink. Og så kan man bare lege lidt med den, hvis man vil. Men det er jo ikke det, vi skal i dag. I dag skal vi prøve at lave en squish. Så derfor så behøver vi ikke at farve den, fordi det er jo lige meget med at farve noget, der skal være inde i en squishy. Det næste, vi skal, det er, at vi skal bruge en ballon. Og det er der mange, der har derhjemme. Sådan en fin lille ballon her. Jeg har en grøn en. Og noget andet, vi skal bruge, det er sådan en her pipette. Og der er rigtig mange forældre, måske også dine forældre, jeg kender den her pipette. Den er fra den flydende panodilpakke til børn. Og det kan jo være, at en forælder har en gammel en, der ligger derhjemme. Så kan I måske bruge den. Det jeg har gjort, det er, at jeg har taget bunden ud, den her. Og så har jeg simpelthen skåret den her lille tut her, den har jeg skåret af. Og jeg har snydt lidt, for jeg har lavet en i forvejen. Jeg har skåret tutten af på den her. Og så har jeg sat min ballon udenom. Sådan her. Og så har jeg taget den her ud af bunden. Og
Og det har jeg selvfølgelig gjort, fordi vi skal jo have det ind i ballonen. Men det er rigtig svært at få sådan noget her ind i sådan et lille bitte hul her i en ballon. Så vi er nødt til at have lidt hjælp. Så nu prøver jeg, og så ser vi, hvordan det går. Og vi tager lidt af den her dough-masse her og putter ned i. Her ned i røret. Skal jeg vise dig det? Her ind i røret, alt sammen. Jeg tror, der kan komme lidt mere i, faktisk. Sådan her. Og for at hjælpe mig med at få den ned i ballonen, så bruger jeg den her. Sådan her. Maser jeg det ind i min ballon. Bum. Nu ligger det hernede. Og så bliver jeg faktisk bare ved, indtil ballonen den er fyldt ud. Nu tror jeg faktisk, jeg er ved at være der. Sådan her. Så er ballonen af den her. Og så binder jeg en lille knude. Maser lige lidt af det der dough ned i her. Så er jeg helt sikker på, at den ikke går op. Prøv at se her. Nu har jeg sådan en her sjov en, som man kan sidde og trykke på. Og du bestemmer jo helt selv, hvor meget du vil have i. Nogle vil gerne have, at man kan trykke meget på den. Nogle kan godt lide, at den ikke er så løs, og man kan putte noget mere ind i. Og så kan man jo købe balloner i alle mulige forskellige størrelser og farver og med mønster. Og man kan faktisk. Hvis du har en lille tus derhjemme, så kan du jo lave et lille ansigt på, som måske smiler, eller ser overrasket ud, eller et eller andet andet, du godt kan lide. Nu kan du i hvert fald lave din helt egen squishy, som næsten ikke koster noget. God fornøjelse! Hej hej!